I dag vil vi på GitarrenDK under sektionen Guitar og Computer kigge nærmere på, hvordan du med brug af Acid Pro 7 og en ganske almindelig akustisk guitar, selvfølgelig med kabel, der går ind i et lydkort. I dag bruger vi M-Audio Firewire 410 lydkortet, og gitaren, den akustiske guitar, går direkte ind i M-Audio Firewire 410's instrument indgang. Desuden bruger vi selvfølgelig Acid Pro, og sammen med Acid Pro bruger vi et virtuelt instrument kaldet Kite Call, som er et tromme-plugin. Det vil sige, at med MIDI og samples fra Kite Call trommemaskinen, så kan du overføre nogle matrix, nogle MIDI-noder over på din tidslinje og bruge dem sammen med som et loop i Acid Pro. Det lyder meget kryptisk, men det er det ikke. Det er meget nemt at bruge, og i dag vil GuitarrenDK vise dig, hvordan. Først sørger vi for at lave et MIDI-spor. Vi vælger Insert MIDI Track. Og nu vælger vi Insert Soft Synth. Og i Soft Synth vælger vi Kite Call. Så dukker der et nyt virtuelt plugin op, og vi vælger Grooves, og her kan vi høre vores groove. Hvis du er tilfreds med groovet, kan du trække det over i tidslinjen med musen, lige der hvor MIDI-sporet ligger. Så skal vi oprette et audiospor til gitaren. Vi vælger Insert Audio Track, og under Preferencer vælger vi Input Monitor On, og under Input vælger vi Firewire Input 1, så vi indspiller i mono på det ene spor. Og til sidst sørger vi for, at den optager. Vi klikker på Arm for Record, det vil sige, at den er klar til at indspille. Før vi indspiller, er det en god idé at bruge metronomen, så vi vælger metronom, og så vælger vi 2 bars count off, det vil sige, at den tæller 2 takter, før vi starter.